Hej og glædelig anden søndag i advent. I dag er vi på vores anden del af turen i Komma Kaffe og vores anden adventspose. Vi er endt inde på vores kafferisteri foran vores Loring-rister, som uden tvivl er den mest bæredygtige kafferister, der findes. Den bruger varm luft, som sagt, hvilket gør, at det hele bliver fordelt meget jævnt ud over vores kaffebønner, så vi kan have nogle meget specifikke risteprofiler. Ensartethed i smag og ensartethed i jeres kop derhjemme. Loring var det første køb, som vi gjorde her ved Komma Kaffe. Ligesom den kaffe, der er i jeres nummer 2 pose, også er det første partnerskab, som vi startede i Komma Regi. Kaffen her er fra La Perla Kooperativet i Chanchamayo, som ligger i Peru. En super lækker kaffe, der er vokset 1200-1400 meter over havoverfladen, hvilket gør, at den faktisk har noget syre i sig. Vi har resten i en lidt lysere grad, sådan så vi kan fremme de her citrusagtige nuancer, der er i den. Der er nogle blomstrede aromaer, men samtidig med det, så har kaffen også nogle sødme noter, der ligner noget blomme og noget chokolade, som kan balancere syren rigtig fint ud. Rigtig god til en filterkaffe eller en stempelkande, og super god til en anden søndag i advent. God fornøjelse, og vi ses om en uge.